spurgt ham før i familien, når man vil fortælle om det. Og vi har trænet derhjemme, så jeg har hørt det. Og ved nogenlunde, hvad han skal fortælle. Men nu er der måske nogen, der tænker, jamen 92, og så har han siddet i koncentrationslejr. Hvad er det så for et slags liv, han har haft indtil de der 92? Han har været i fuld vigør, og det er han stadig. Han læser sine russiske, sine franske aviser. Han er sprogmand. Han har været leder af Slavisk Institut i mange år, indtil han gik på pension. Og nu kniver lidt med bentøjet, fordi han har fået 2 nye hofter. Men det er ikke noget med sagen at gøre. Han har faktisk også været Danmarksmester i noget... 4 gange 100 meter løb. 4 gange 100 meter løb. Fantastisk liv, det har min søster og jeg også, og vi er enormt taknemmelige over, at selvom han har siddet i koncentrationslejr, så har han haft et fantastisk liv sammen med os alle sammen. Og mor er med også i dag, hun sidder ved siden af og tørrer af, hvis der kommer lidt savl. Det kan der gøre, når han har Parkinson, men han er heldigvis ikke mere ramt, end at han er helt klar på, hvad han siger, og klar i hovedet. Så det er jo fantastisk, at det kan lade sig gøre, og få lov at høre om det. Og nu kommer jeg over med mikrofonen til jer, far. Og så er du klar. Ja, nu skal vi se. Jeg tror, den er god. Kan alle høre mig nu, tror jeg? Ja. Okay, det er godt. Altså, jeg har selv fået lov at vælge det haver så nylig en regnet. Og det skyldes, at den er lavet efter 1864, og min oldefar var med i krigen i 64. Vi havde hans gevær derhjemme, og det har fulgt os i mange år. Vi har ikke været nogen anti-tysk familie, men vi har været en antinazistisk familie. Og jeg kan huske, at jeg i 1938 var på cykeltur i Tyskland, og der synes jeg ikke om de mange strækmarcher og de stive miner, men vi synes, at den tyske natur var skøn. 1940, jeg går videre hurtigt, 1940, 9. april i skolen, der sad læreren og græd. Han var tysklærer og dansklærer og havde sin værste dag den dag. Jeg blev student i 1941 fra Nakskov Kommunale Gymnasium og ville gerne have studeret fransk og tysk. Det kunne der ikke være tale om. Jeg havde ikke nogen lån, jeg havde ingen penge. Så jeg kom på seminarium med det samme, og det var ikke nogen skam, fordi det var et udmærket seminarium. Det var bare mig, der ikke var helt i orden. Jeg synes ikke, at det var noget dengang. Jeg ville hellere på universitetet, og det kom jeg i 43, og straks i 43 begyndte mit illegale arbejde med at lave blade. Jeg blev medlem af Studenternes Efterretningstjeneste. Arne Sejer, hvis nogen kan huske navnet, grundlagde Studenternes Efterretningstjeneste. Og jeg går hurtigt videre. Vi lavede blade, og vi lavede bøger, og vi delte dem ud, og vi var meget, hele 1943 var meget optaget af hele bogvirksomheden. Så kom de allieredes invasion i juni måned, og så blev gruppen omdannet til en militærgruppe. Studenternes Efterretningstjeneste blev til SEM, Studenternes Efterretningstjeneste, en militærgruppe. Vi blev en militærgruppe også, som blev arresteret den 28. november 1944. Og nu er vi altså lidt nærmere sagen. Vi blev straks kørt ind. Arrestationen foregik i Rødovre på Vamdrupvej, jeg husker tydeligt. Vi sad ude og ventede på at blive kørt ind til Sjælhuset, hvor vi var sikre på, at vi skulle skydes med det samme. Det var forbudt at have våben, og vi havde lavet noget, der på tysk hed Menschenraub, på dansk kidnapning. Vi havde 2 fanger. Den ene var fra Schalburg-korpset, var kasserer i Schalburg-korpset, en kvinde, og den anden var en svindler, der havde samlet penge ind og sagt, at han tilhørte frihedsbevægelsen, men han beholdt pengene selv. Det var det, vi blev arresteret for. Vi blev arresteret og sendt ind til Sjælhuset, og vi ventede, at vi skulle skydes i kælderen med det samme, men blev kom op på 3. sal og kom i forhør med det samme. Og det var jo tysk militær, tysk kriminalret, som eksaminerede os og smed telefonbøgerne hen og sagde, hvor bor I, hvem er I, og har I nogen forbindelser med frihedsbevægelsen? Og det kunne man jo
forklare på mange måder, fordi der skulle tales tysk, og vi forlangte en tysk tolk, det har vi fået at vide, det skulle vi. Så fik man sige til at tænke sig om, inden man svarede. Det foregik en times tid eller to, så blev vi sendt på Vester Fængsel, og sidenhen kan jeg sige, at så røg vi videre ned til Sønderjylland til Frøslevlejren, og fra Frøslevlejren så blev vi deporteret, i stedet for at blive, og vi fik dødsstraffe. Der var jo dødsstraf, så blev vi deporteret til Dachau. Det skete den 16. tror jeg var den 16. februar 1945, og vi var i 6 kreaturvogne. Vi var 40-50 mennesker i hver kreaturvogn, som så begav sig sydpå. Der var 1300 km at køre, og det tog 6 dage at komme igennem Tyskland på det tidspunkt. Jamen, det var håbløst at fortælle sådan en historie. Ingen siger, jamen, hvordan kan det gå så lang tid? Jo, det skyldes, at vi havde ikke noget lokomotiv hele tiden. Det blev hele tiden omorganiseret til nogle andre ruter. Der var voldsomme luftbombardementer af Dresden og Leipzig på det tidspunkt. Og de 2 byer krævede masser af lokomotiver for at føre befolkningen og gods væk. Så vi blev simpelthen glemt på et sidespor. Og derfor den lange tid i kreaturvogne. Udsat for bombardementer. Det blev vi specielt på Würzburg station. Længst nede af Rhinen ligger Würzburg. Og om natten blev vi så kørt ud på et sidespor, og så blev Würzburg smadret, imens vi lå der i kreaturvognene. Vi kom videre til Dachau, som ligger ved München. Og da vi blev modtaget, blev der straks pillet 5 mennesker ud af de 5 kreaturvogne. De skulle tilbage til Sjælhuset, fordi det var en fejltagelse. Tyskerne beklagede meget, at det var en fejltagelse, men de skulle tilbage og skydes, og det fik de at vide med sammen. Så det var barske betingelser, da vi kom ind i lejren. Vi kom straks i bad. Badebarakken havde tykke døre, så man vidste aldrig, om der kom gas eller der kom vand ud af hanerne. Vi nøjedes med vand. Vi fik vand, og vi fik vasket os. Vi kom igennem lejren ude på den anden side, skulle have nyt tøj og skulle have numre. Alle fik numre og trekanter. Der var en vældig orden i det tyske system. Enten så var man politisk fange, ellers var man religiøs fange. Alle gejstlige grupper var samlet i Dachau, som i øvrigt var en lejr, der havde eksisteret lige siden 1933. Altså helt fra nazismens begyndelse havde man Dachau. Og lige siden, der havde man altså arresteret politiske modstandere af religiøse art og hver anden art. Det var altså det sted, vi var endt. Hvor mange var vi? Vi var 261 fanger, som blev ekspederet ned med disse her jernbanevogne. Hvordan var det at komme i en lejr? Hvordan var dagliglivet i lejren? Ja, vi stod jo op om morgenen. Hvis vi havde fået noget søvn, så havde det nok ikke været ret meget. Der skulle ligge 3 i hver køje, og så de skulle ligge på højkant. Og aftalen blev så for de fleste køjers vedkommende, at man skiftede til at lægge sig ned på gulvet. Det var træbarakker. De var udmærkede barakker, men det var ikke særlig gunstige forhold. Og samtidig var man så uheldig, at man fik en køje, som ikke havde nogen bundbrædder. Det værste var, at bundbrædderne manglede. Og hvorfor manglede de? Hvad skulle man bruge træ til? Jo, det skulle man bruge til at lave kunststof af. Fordi det kunne standse diarréen, scheisserejet. Alle led voldsomt af scheisserejet. Diarré var det, som var sværest at håndtere for fangerne. Fordi de var tørstige og drak det vand, der var på stedet, og det var meget klorholdigt, så det gav altså en mulighed for, at man kunne holde på noget som helst. Så det normale var, hvis man havde været der et stykke tid, og havde man været lidt for tørstig, så endte det hele med, at alle tarme og alt kom ud bagud, så lå man ude og var død på den anden side af barakken, med mange farver ud af bagdelen.
Det lyder voldsomt, men livet var voldsomt. Vi havde Kapo, det var ukrainske fanger, som var politi, lejerpoliti, og de var villige til at tæve alle fanger, hvis de fik besked om det af SS-børnene. Hvad fik vi at spise? Vi fik suppe, vi fik kohlrabi-suppe. Kohlrabi-suppe om morgenen, det var kaffe, en slags kaffe, altså erstatningskaffe. Og så noget hvidt brød, som var erstatningsbrød, som ikke smagte af noget som helst. Til middag fik vi så den her suppe. Og der må jeg skynde mig lige at sige, at var vi på arbejde? Nej, det var vi ikke, for der var karantæne for de første par uger, når man kom til en der. Tyskerne var meget omhyggelige med, at man skulle ikke bringe smitsomme sygdomme ind og give dem videre. Så det var den daglige mad. Jeg skal lige kigge ned i manuskriptet. Vi blev afluset hver morgen. Det var den store proces. Dem, der var dygtigst til at afluse, de lå på gulvet og kiggede op i skridtet på alle dem, der så sættes op i køen, og så fik man pillet lus og lopper ud. Alle vejene stod der egne lavstegn tot, egne lavstegn tot, så vi tog det alvorligt, og det er klart, at de smitsomme sygdomme kom med lusene. Var der slet ikke noget kulturelt liv der? Jo, det var der i høj grad. Vi var sammen både med franskmænd og russere i store mængder, og jeg fik min første lærebog i russisk på toiletpapir, som vi selv syede. Det var nogle fanger, som havde været flyvere, og som var flygtet fra en militærlejr, og når man var flygtet fra en militærlejr, så endte man altid i en koncentrationslejr. Det var den lov, der galt i Tyskland. Disse virkelig meget intelligente flyvere, de skrev alfabetet op, og så begyndte lektionerne hver dag. Jeg havde meget ud af det, fordi jeg havde interesseret mig for russisk i forvejen, og mine kammerater synes også, det var morsomt, at jeg hurtigt lærte noget der. Ellers var fangerne mest franskmænd, som vi også var meget glade for. Og det var også en af mine stærke sider. Og da jeg kom over i reviret, som var en sygebarak, på grund af skarlandsfeber og gigtfeber, det fik jeg ret hurtigt. Jeg tror, i løbet af 10 dage havde jeg de to sygdomme. Så skulle jeg over i sygebarakken, som hed reviret på tysk. Den, der sørgede for mig, at jeg kom derover, det var en Nikolaj fra København, som jeg set selv med. Nikolaj var en rigtig rod af de værste. Han havde tømt tyske biler for benzin. Han havde nappet benzinen der for selv at køre i stjålne biler. Og så var han ellers kørt ud af, det var det, han fortalte mig mest af. Jeg sagde selv med ham i Vester. Han var kørt ud af Roskildevej. Han skudt alle løfterne ned. Men han var enestående over for mig, og var en guttermand, hjalp mig på en hver måde, bar mig over i reviret, stillede mig foran reviret, hvor jeg så skulle tage tøjet af. Det eneste, han forlangte, det var at sige blod, sved og tårer. Det ville han gerne vide, hvad det hed på engelsk. Det var jo Churchill, der sagde blod, sved og tårer. Så det indøvede vi meget, og så snart vi så hinanden, så sagde vi blot sweat and tears. Det var morsomt. Han var en guttermand, men han var altså også en rod. Men han havde også evnen til at organisere, som det hed, nemlig skaffe alt i lejren. Han kunne gå forbi en SS-mand, og så tage hans avis, uden han vidste, at han havde fået noget i lommen. Eller tage, hvad han havde i lommerne på ham. Så den kunst, den her han fra København. Det var en enestående kammerater her i sådan et sted, hvor alt skulle organiseres, hvis man overhovedet skulle. I reviret, ja, vi kom jo ikke sådan bare ind i reviret, vi blev stillet op i række på række, og så fik vi tøjet af, og så skulle man stå i frostvejr, det var frostvejr. Havde man feber, så var der ikke noget at gøre ved det. Man stod så længe, som vi havde SS-lægen og kom ud og sige, så går vi ind. Det var længe, synes vi, alt for længe. Der var nogen, der faldt om, andre blev, der faldt om, de blev båret ind. Så jeg kom ind og fik at gøre med Marceau, som var fransk overlæge. Det vil sige, at han var fange. Han var selv fange. Men
Han trængte en gang imellem til en tolk til tysk, så jeg fik en lille fast stilling som tolk, fransk-tysk tolk. Og det var jeg jo meget glad for. Det var noget, som jeg kendte meget til i forvejen. Der var ingen, der gad læse fransk i gymnasiet dengang, så min lærerinde sagde altid til mig, Erik, du er interesseret for fransk, du har se en fransk film, her har du penge til det. Så fik jeg penge af lærerinden, og så gik jeg op og så vidunderlige franske film. Men det kom mig også til gode i Tyskland, når jeg skulle arbejde med Marceau, så skulle der ikke bare kunne nogle franske forfattere, men jeg skulle også kunne tale en ordentlig fransk, og det kunne jeg altså, og det har hun lært mig. Så hende er jeg evigt taknemmelig, ligesom jeg Marceau er meget taknemmelig for alt, hvad han gjorde. Han var en læge af en særlig kaliber, som kendte sine begrænsninger. Han var ikke nogen operationslæger, men han havde en ganske udmærket cykelsmed, som kunne operere. Denne cykelsmed, ham så jeg lave en rosenoperation. En mand, der havde rosen, fik skåret rosen væk, og det var cykelsmeden, der ordnede det. Så det var meget godt. Jeg glæder mig også over de metoder, som man brugte. Man havde jo ikke noget medicin. Havde man feber, fik man våde lagene omkring sig, indtil man havde svedt feberen ned. Det var den måde, man brugte for at få feber ned på. Jeg fik selv behandlingen, så jeg ved det rigtigt. Marceau var et kapitel for sig. Han sagde til mig, da vi fik at vide, at vi skulle med busserne hjem, kan du ikke sørge for at skrive til disse franskmænd, hvis adresser jeg har, og sige, at de er levende, de lever i Dachau og er stadigvæk glade for at få en hilsen, eller sende en hilsen til familien. Dem fik jeg med, og det var Marceau, der ordnede det. Siden han tog jeg til Paris, og var selvfølgelig meget, meget beruset, da jeg kørte igennem triumfbuen sammen med Marceau. Det er et lille sidespring, som jeg nok skal holde mig mere til sagen. Jeg skal nok passe på, at jeg ikke taler for længe. Jeg kom som sagt på videre, og allerede første aften var jeg udsat for en ting, nemlig et dødsfald. Der lå en danser, som var ved at dø. En løjtnant, som talte i vildelse hele tiden, og i løbet af natten så døde han. Jeg bad fadervor over ham, som jeg skulle, synes jeg. Jeg synes, det hører sig til. Og bagefter så tog de ham væk og brændte ham sammen med de andre, men han blev registreret som afdød også. Så det var jo fuldstændig i orden. Det, som var det svære for mig at se, det var så hurtigt alle hans ting forsvandt. Han havde ved sin side, ved sin seng, så havde han sit fotografi af sin kone, lidt penge, en tegnebog og andre personlige ting. I løbet af natten var alt væk. Det var simpelthen, der gik folk forbi hele tiden, og der var nogen, der tog lidt for rigeligt til sig, så han var ribbet. Som død var han ribbet for alt, hvad han ejede. Siden i København kom jeg i forbindelse med hans kone og fik fortalt om, hvordan han gjorde det. Jeg skal fortælle jer om den sidste appel også. Den sidste appel, vi blev jo talt 2 gange om dagen i lejren. Om morgenen, inden man skulle på arbejde, eller man var sygemeldt, eller hvad man nu var, og om aftenen, når man kom hjem fra arbejde. De 2 gange, de hed appel, og der skulle man stå op i timevis. Og der vil jeg sige, at når Signe har sagt, at jeg sad i koncentrationslejr, så vil jeg rette ind til, at jeg stod i koncentrationslejr. Jeg lå i koncentrationslejr. Det er mere rigtigt. Men vi stod altså op i timevis og blev talt, synes vi. Helt overflødigt, men det skulle være nøjagtigt tallet. Og vi fik også den fidus, at vi tog de døde med ud og stille dem imellem os, så de blev talt med for at give en bedre ration til hele blokken. Der blev tildelt mad efter barakker og ansat af personer i barakkerne, så galt det at få de døde med til morgenappellen, hvis det kunne lade sig gøre. Med sådan en morgenappel så vi Grev Folke Bernadotte for første gang. Vi stod opmarcheret, og vi var blevet talt, og
lejekommandanten kommanderede Mütze ab, og så skulle vi tage, for at hilse på Bernadotte, skulle vi tage huen af. I samme sekund, han kommanderede Mütze ab, kommanderede Bernadotte Mütze auf, og så kom vi alle sammen til at grine i lejren. Der var måske 3.000 mennesker, der stod og kom i fuldstændig vanvittig latter. For nu kunne vi mærke, at hvem der havde kommandoen, det var ikke den skide lejerkommandant. Det var Bernadotte, der havde kommandoen. Og det var også ham, der førte os hjem med de hvide busser, som er skildret her i denne bog, som lige er kommet på Lidegaard. Jeg kan godt vise jer, hvad det er for en bog. Det er en chefredaktør på Politiken, der har udgivet bogen, og han taler om de hvide busser og det store hjælpearbejde, der var for at få fangerne, de norske og danske fanger hjem fra Tyskland. Det var ikke nogen let sag. Det var sådan, at arbejdet var fordelt mellem Danmark og Sverige og Norge og det var sådan, at arbejdet var fordelt mellem danske chauffører og svenske chauffører. De svenske chauffører kørte selvfølgelig i svenske ambulancer. De havde benzin, og de havde, hvad der skulle bruges til turen. Og derfor fik de også de lange ture. Dachau ligger helt nede ved München, altså ved den østrigske grænse, så vi blev hentet af svenske busser og af den svenske chef, så at sige, for Røde Kors, som jo altså var Folke Bernadotte. Da vi var i Politiken, gennemgik Bo Lidegaard bogen på en anden time. Det var 2 stykke tid at få det hele med. Men i den tid, der fik vi også frem det problem, som opstod bagefter. For problemet var jo, hvor meget lavede danskerne ved hjælpeaktionen, hvor meget lavede svenskerne. Og i de første år efter besættelsen, der tillagde svenskerne en langt større betydning, end de egentlig havde haft. Det var jo departementschef Koch og hans folk i Socialministeriet, som var centrum Røde Kors, Dansk Røde Kors, som var centrum for arbejdet. Og det var dem, der havde lagt krop til dag og nat, for at disse hjælpeaktioner kunne komme i gang. Det var sådan, at de allierede havde spurgt, eller via Stockholm havde den danske modstandsbevægelse spurgt London om, hvornår må vi sætte et hjælpearbejde ind. Og i første omgang svarede de allierede, I må ikke sætte noget hjælpearbejde ind, før at krigen er slut. Fangerne skal blive i lejrene. Og det var selvfølgelig en dødsdom over alle fanger. For allerede i Stutthof og i Auschwitz, hvor fangerne blev genet ud på den anden vej, hvor de altså døde af sult eller under luftbombardementer og så videre. Så det var ikke så lige til at give den ordre. Og så man arbejdede så voldsomt fra modstandsbevægelsen, både i Norge og i Danmark, for at få gjort de allierede begribelige, at man måtte have et hjælpearbejde, som var før krigens afslutning. Og derved fik vi altså det store Røde Kors-projekt, de skandinaviske ambulancer til at køre til Tyskland og få fangerne hjem. Sig, hvordan du kom tilbage. De blev samlet, alle fanger blev samlet i Neuengamme, altså for at komme videre tilbage til Sverige og Danmark. Og i Neuengamme, der fik man den eneste stenbygning, der var. Der havde Røde Kors og busserne gået med til en lille kompromis i forvejen, fordi den tyske kommandant i Neuengamme, han forlangte, at hvis vi skulle have stenbygningen, som var den bedste, så skulle alle de fanger, som var i stenbygningen, de skulle evakueres til en anden lejr. Og det gik altså ambulancefolkene med til, så vi boede altså i stenhuset. Jeg kan huske, at da vi kom ind i stenhuset fra ambulancerne, der lå der masser af døde mennesker, som vi først skulle have fjernet fra trapperne og fra værelserne. Men vi kom til at bo der et par dage, inden vi så kom videre. Vi fik nyt tøj i Danmark, da vi kom til grænsen. Vi blev kørt i ambulancer til den danske grænse, og de er sat op i et tog. Men inden vi kom op i toget,
som skulle føre os videre til Sverige. Ja, så skulle vi have nyt tøj, fordi man kunne ikke have sådan nogle fanger med masser af lusserlopper, som der var temmelig mange af jo, der havde i riget. Så vi blev afmonteret for alt, hvad vi havde på, og fik nyt tøj på. Det var ganske udmærket, selvfølgelig. Da vi så blev overført til Sverige, vi kom til Malmø, så gjorde svenskerne det samme. De sagde også, vi vil ikke have alle de snavsede og svinske fanger. Vi må have klaret det med lopperne. Så fik vi nyt tøj en gang til. Og de kasserede så det tøj, vi lige havde fået. Så det var altså ikke helt organiseret. Jeg skal nok være flink og lade være med at tale mere. Vi kom til Sverige og blev indsat på Visingsø. Der boede vi altså lige til den 17. maj, hvor jeg så kom hjem. Jeg havde tabt 20 kilo på den ganske kort tid, jeg var i lejren. Jeg har været i lejren fra cirka den 22. februar og så til slutningen af marts måned. Der tabte jeg altså 20 kilo. Så det var temmelig meget, så jeg var lidt affildet, da jeg kom til Sverige og skulle have nyt tøj for anden gang. Jeg vil sige sådan, at hvis der er nogen, der har lyst til at høre nogle enkeltheder, og de er meget optaget af at få mere at vide, så er jeg altså villig til at besvare spørgsmål. Og ellers vil jeg sige, at alt, hvad jeg har fortalt, for I skal tro mig, det er løgn, og så står det her i den her bog, som er skrevet af en journalist fra Slagelse, som hedder Lars Ringholm, og som faktisk skildrer netop vores gruppe, vores studenternes efterretningsgruppe hele vejen igennem. Det synes jeg er rart at vide, at det, jeg har fortalt her, det står til troende. Jeg håber, at I alle tror på, hvad jeg har sagt. Men ellers må jeg så gerne spørge videre og finde ud af, hvis der er en eller anden, I brænder for. Altså, vi har så tid til et enkelt spørgsmål eller to, og jeg starter med det ene af dem, så det fordi nu er det jo en sangaften. Var der nogen, der sang i lejren? Altså, hørte I nogensinde nogen, der sang? Det gjorde vi i høj grad. Hver eneste aften sang russerne hen ved det elektriske hegn. Vi var jo omgivet af elektrisk hegn. Og hver aften så samledes russerne og sang deres vemodige sange hen ved hegnet. Det var noget, der holdt dem sammen. Det var noget, der gav solidaritet. Det var noget, som var livsnødvendigt for dem. Det kunne vi være. For første gang hørte vi Katusha for eksempel, som var en meget kendt russisk partisansang. Vi hørte alt, hvad partisanerne sang. Og det gjorde et stærkt indtryk på mig. Det var måske noget af det, der fik mig til at studere russisk, da jeg kom hjem. Jeg skulle være færdig som polit. Jeg har ikke fortalt, at jeg studerede først til polit. Og det blev jeg færdig i 1950, og kom i Udenrigsministeriet og var ud af Udenrigsministeriet igen. Og så begyndte jeg på universitetet på et alvorligt russisk studium, hvor jeg så endte som, ja, hvad kan man kalde det, som chef for instituttet og lektor i russisk, hvor jeg underviste i 25 år på universitetet. Og det var en stor glæde, når jeg hører navne på alle russiske lærere i Danmark, så kender jeg dem enten fra min egen undervisning eller fra min sensorvirksomhed. Jeg husker næsten hver enkelt ansigt, fordi jeg kom rundt både til Odense og til Aarhus, og var selvfølgelig lærer her i København. Men sangen spillede en meget stor rolle, det kan jeg godt sige. Det var danskere, de sang ikke, det gjorde de ikke. Det var sådan set lidt underligt måske, men russerne sang, og der var også andre, der sang. Er der et enkelt spørgsmål, inden vi runder af, for vi skal nemlig synge? Ja, Andreas har et. Nu er vi jo rigtig meget nærstudenter, og når nu vi skal undervise i krigen, hvad du så mener, at det vigtigste, vi får fortalt de unge nye børn, der slet ikke har været med? Hvad er det vigtigste, vi får fortalt dem? Hvad er det vigtigste at fortælle eleverne i skolen? Der sidder en masse folkeskolelærer her, der på vej til livet. Om krigen. Ja, om krigen, der tror jeg, det vigtigste er at fortælle om, hvordan den danske modstand blev stærkere og stærkere under krigen.
fra man var temmelig ligeglad. Vi førte jo en neutralitetspolitik under 1. verdenskrig, og danskerne var sådan set mere eller mindre ligeglade med, hvem der vandt krigen. Vi ville under alle omstændigheder have en god handel både med Tyskland og England, for at sige det pænt. Men i anden omgang, der var det et stykke tid, inden man fik samlet kræfterne og bekæmpet tyskerne. Og den kamp der, den blev selvfølgelig forestået af gode folk. Jeg vil nævne Mogens Fogh som et godt eksempel, som han var læge, han var medlem af Frihedsrådet, og siden han blev minister for særlige anliggender, hvor jeg fik 475 kroner halvanden år, mens jeg studerede, og det lavede ham aldrig. 275, det var frygtelig mange ting. Huslejen var 50 kroner dengang, så kan I selv regne ud, det har været en meget stor legat. Er der et enkelt spørgsmål mere? Ellers så vil vi nemlig runde den her sektion af. Det er der ikke. Så skal vi synge, og vi skal synge. Kan være med i aften. Dem, der har givet deres liv under besættelsestiden. Og det er jo mange danskere, der har fået bøde med deres liv. Og jeg kan også sige for min egen vedkommende, at jeg har inderlig en dårlig samvittighed over, at jeg ikke selv blev skudt ved den lejlighed, hvor vi blev arresteret. Det pinte mig i mange år, at jeg ikke var blevet skudt ved den lejlighed. Men min familie siger, at det var godt for efterhånden. Så alt i alt har det måske været meget godt. Vi skal synge altid Frejdig. Og nu vil vi gerne synge altid Frejdig, når du går. Det er den mest populære sang, inden man hører på det, der var godt.